Hej alle sammen, velkommen tilbage til min kanal og velkommen til den her video. Det er blevet august, og det betyder altså i dag, at jeg har tænkt mig at dele mine juli-favoritter med jer. Nu kan jeg officielt sige, at jeg har lavet over halvdelen af de her videoer for det her år, hvilket jeg synes er mega vildt. Jeg satte mig et lille mål, da jeg startede med at lave den første favoritvideo, at jeg godt kunne tænke mig at få lavet sådan her hver måned, og det har gået okay, og det er jeg da ret stolt af. Selvom jeg stadig godt ved, at det ikke er de sådan mest populære videoer at lave, så synes jeg bare, at det er røvhyggeligt. Og jeg kan virkelig godt selv lide at se dem, og jeg prøver rimelig tit at lave videoer, jeg også selv synes er interessante. Jeg føler også, det er ligesom er sådan mit space, hvor jeg bare kan sidde og snakke om nogle produkter, jeg godt kan lide, som jeg måske ikke vil snakke om på min kanal ellers. Så i dag har jeg som altid samlet nogle favoritter, som jeg har været rigtig glad for. De vil alle sammen være linket lige ned under, hvis jeg kan finde links til dem. Så hvis du har trykket med den her video og har lyst til at følge med, så det betyder helt vildt meget for mig, hvis du vil gå lige ned under og give den her video et kæmpe like lige nu og her. Og selvfølgelig også abonner på min kanal, hvis du ikke gør det i forvejen. Der er altså en del, der ser med, som ikke følger mig, så det bare betyder rigtig meget for mig, hvis du ikke gør det i forvejen. Derudover så føler jeg også bare, at vi skal hoppe straight into juli favoritter. Jeg bliver ved med at bytte om på juni og juli. That's not so good. Min første favorit, tænker jeg, ikke kommer som nogen overraskelse, hvis man følger med inde på Instagram. Jeg har nemlig investeret i den her mini-shopper indenfor igen. Jeg ejer to af deres store shopper, som jeg har været ekstremt glad for. Og da jeg så, at de lancerede de her, så kunne jeg faktisk ikke gå hurtigt nok ind og bestille den hjem. Og jeg har virkelig brugt den meget. Jeg har også postet den en del på Instagram. Jeg synes bare, at for det første er den mega cute. Jeg er faktisk ret glad for, at jeg har valgt den i brugen, for jeg synes, det passer til ret mange ting. Jeg synes, det er mega cute at sådan have den hængende. Men derudover er den jo så smart, at man faktisk kan ligesom lukke den, og jeg plejer lige at lave en lille sådan hyggesløjfe rundt om den. Og så er ens taske jo faktisk lukket, hvilket er mega smart, at man ikke går med en åben taske. Jeg ved, at de har været udsolgt i nogle forskellige farver inde på hjemmesiden, så jeg er mega glad for, at jeg fik fat i en. Det synes en af de bedste sådan tasker, jeg har købt sammen med de her store shopper. Den bruger jeg altid, når jeg er nede at handle, fordi de kan rumme så mange ting. Og jeg synes bare, det er mega genialt. Jeg har haft ret mange igens ting med i mine favoritvideoer. Og det er ærligt talt bare, fordi jeg virkelig godt kan lide dem. Og igen, så synes jeg jo, at Louise, som har startet det, er en mega inspirerende og sej person. Jeg glemte faktisk fuldstændig at sige, at det var mine fashion-favoritter. Det er ikke særlig god stil. Jeg har faktisk flere fashion-favoritter denne måned, og det er jo igen, det skifter lidt fra måned til måned, hvor jeg egentlig sådan har lagt mit fokus. Men det har virkelig gået op for mig, at jeg har gået ekstremt meget med kasketter. Det er faktisk noget, jeg griber fat i ret tit om morgenen, fordi jeg synes bare, at det er en god måde, sådan, når man ikke lige kan overskue sit hår. Samtidig med det, så er en person, der sådan sjældent har alt mit hår nede. Fordi jeg får sådan lidt trip af at få hår i hovedet, og det sidder dårligt. Jeg står og bruger så langt på at style det, og så ligner det bare lort, lige så snart jeg træder ud af min hoveddør. Så synes jeg bare, det er lettere, når man sætter det op, fordi så holder det for det meste. Hvis man følger sådan trofast med, så tænker jeg, at man har set den her før. Det er sådan primært den, jeg har gået med. Jeg har faktisk købt den her på eBay, og jeg har købt den for sådan noget 5-6 år siden. Hvilket er imponerende, at den stadig holder. Jeg har stadig linket til den, hvis man kunne være interesseret, men som sagt, den er købt på eBay. Jeg tror også, det er fordi, den går sådan lidt mere sådan opad. Hvis man, jeg ved ikke, om det lød dumt at sige det, men den har et ret langt stykke sådan her, i forhold til for eksempel den her. Den holder ikke sådan, den er meget sådan flad. Giver mening? I don't know. Den her har jeg købt i Bane, den er fra Vila. Jeg købte den, inden jeg skulle på Roskilde. Jeg kan godt lide, at stå work like a boss. Den anden sidder bedre, end den her gør, men jeg synes, den her den er mega fed. Jeg kan godt lide den lille quote her. Jeg tror også, det er fordi, den anden sidder meget stramt på mit hoved. Den her kunne godt blæse væk, men jeg plejer altid at toppe med et par solbriller for, at min hatte så den sidder fast til mit hoved. Jeg styler og bruger heller ikke så meget sådan varme og jern, når jeg bare tager en kasket på i forhold til, når jeg skal begynde at sådan bølge eller krølle eller glatte mit hår. Så det er tit, fordi der er varme involveret, hvor det her gør, at der ikke er særligt tit. Og det er også nogle gange lidt sundt for ens hår. Den sidste fashion favorit, jeg har med i dag, har jeg også brugt ekstremt meget her på det sidste. Jeg har nemlig købt de her hjerteøreringe i Barcelona. Faktisk købt den virkelig random i en souvenirbutik et par timer inden, at vi skulle i lufthavnen. Jeg vil gerne lave et link ned under med nogen, der sådan ligner dem eller minder om dem, fordi man kan godt skrive på Google hjerteøreringe. Og så kommer der nogen, jeg tror faktisk, det var Zalando eller Asos, der havde dem. Jeg har fået ekstremt mange beskeder på Instagram og kommentarer på YouTube, hvor de er fra. Og det kan jeg jo godt forstå, fordi jeg har været ekstremt glad for dem. Altså hver gang jeg har trådt ud af døren og skulle et eller andet, så har jeg nærmest taget dem i ørerne. Men jeg synes bare, det er mega fint, og jeg kan rigtig godt lide øreringen. Der er faktisk et par hjerte i nu og her, som jeg har købt også i Barcelona i Another Story. Jeg synes bare, det er mega cute, og jeg har virkelig, virkelig brugt dem, så jeg er mega glad for, at jeg købte dem med hjem. Så har jeg altså nogle beauty-favoritter. Det ene sidder jeg faktisk med lige nu, fordi jeg har været ekstremt glad fra Dove Beauty's Press On Nails. I min seneste vlog havde jeg
de her på, som hedder Golden Peach, og så er de altså sådan oval, så de er altså sådan ovale i neglen. Lige nu, der har jeg altså nogle andre på, som hedder Vintage Rose. Jeg viste dem også i min sidste vlog. Der havde jeg nemlig også købt de her cappuccino. Helt ærligt, jeg tror seriøst, jeg har 10 pakker liggende af deres Pressure Nails i forskellige sådan styles. Jeg brugte dem sindssygt meget sidste sommer. Jeg kan huske, at jeg havde et par lyserød på, da jeg var på ferie. Og inden jeg var på ferie, havde jeg faktisk også de her på. Jeg tror bare, at jeg sådan synes, det er så fedt og feminin med sådan en flot negl. Og mine negle er ret lange af natur, men jeg er ikke særlig god til sådan at huske at gøre noget ved dem. Derudover er jeg ikke særlig god til at lægge neglelak, selvom jeg ville ønske, jeg var. Så det her synes jeg bare er en mega fed mulighed, også fordi de holder faktisk overraskende godt. Det er snart en uge siden, jeg har lagt dem her. Jeg tabte lige 2 af dem, da jeg holdt fødselsdag i weekenden, men har bare klistret 2 nye på. Dove Beauty har haft rimelig meget udsalg inde på deres hjemmeside, så jeg stokkede også bare op på nogen, fordi at sådan, jeg er mega glad for dem. Og derudover, når man tager dem af, så kan man altså også bare lige vaske dem og genbruge dem til næste gang. Jeg synes, det er et mega godt alternativ til, hvis man godt kunne tænke sig at lave nogle flotte negle. Det er bare at lime dem på, og så sidder de der. Jeg har faktisk en anden favorit fra Dove Beauty. Jeg har faktisk også haft den her med før. Det er deres mascara, som hedder Supreme Lash Mascara. Men jeg har faktisk købt den i en brun farve. Det er faktisk første gang, jeg prøver en brun mascara, fordi jeg har altid sådan generelt købt dem i sort. Hør Dove Beauty snakke meget om den, og jeg har set nogle videoer, hvor de har lagt det, og jeg var sådan der. Det tænker jeg er ret pænt, hvis man er lyshåret, fordi farver selv mine vipper, og når jeg så prøver mascara på, så synes jeg godt, det kan se lidt overdrevet ud, hvor jeg tænkte, at det her vil måske gøre, at jeg bare fik noget længde, men det var ikke så sådan klumpet, stort, sort. Og jeg synes, det her det er en mega god mascara. Jeg har haft den med før jeg var på kanalen, fordi jeg synes, den er virkelig, virkelig god, og jeg købte også den her på tilbud inde på deres hjemmeside. Jeg ved også, Matas har fået Dove Beauty, og det tror jeg faktisk også, de fleste magasins har. Men det er et mega, mega godt mærke, hvis man nu er sådan lidt interesseret i at prøve noget nyt. Og så synes jeg faktisk bare, at brun mascara er mega fint. Derudover så har jeg også købt nogle nye beautyprodukter her i den her måned, hvilket er meget sjældent, jeg faktisk gør det. Jeg har også fået købt en Fenty Beauty Pro Filter, som er en Instant Retouch Primer. Det ser jeg virkelig dårligt, det der. Lad os lige prøve igen. Instant Retouch Primer i Soft Matte. Som sagt, Fenty Beauty, jeg købte den her, da jeg var i Barcelona. Faktisk helt vildt random op ved kassen, hvor Sephora har de der små prøver. Og jeg var sådan, jeg kunne godt tænke mig at prøve noget. Jeg har brugt den her seriøst hver dag, siden jeg kom hjem fra Barcelona, fordi jeg har virkelig manglet en god primer. Og det synes jeg faktisk, den her er. Den er mega lækker på huden, den ligger virkelig flot. Jeg elsker pumpen, det synes jeg er mega fedt. Og jeg har købt den her i mini størrelse, og indtil videre har den holdt virkelig godt. Det er det mest lortede vejr i på det her. Glad for, at jeg ikke skal ud for en dør i dag. Men jeg synes faktisk, at den er mega god, og jeg kunne virkelig godt tænke mig at købe dem i fuld størrelse, hvis jeg på et tidspunkt når til bund til den her, for jeg synes faktisk, at den er mega, mega lækker. Det sidste beauty, jeg har igen, der er en del mere, end der plejer. Men jeg har så også anskaffet mig den her fra Hiccup, som jeg lige skal sige reklame. Det er nemlig en af deres blushes, som hedder Shimmering Coral Blush and Lips. Første mega cute indpakning, og derudover så tror jeg, at jeg har haft en blush med før. Og det er fordi, jeg har faktisk aldrig gået med blushes, fordi det har aldrig rigtig sådan sagt mig noget. Men jeg har hørt mega godt om Hiccup. Jeg har hørt rigtig godt om deres sådan sticks. Jeg vil også virkelig godt have prøvet deres contour og en highlighter, men de var desværre udsolgt, hvilket måske også betyder, at det er nogle gode produkter. Så jeg valgte altså den her i stedet for, og jeg har faktisk brugt den i dag. Jeg har brugt den ret meget lige siden, fordi man ligger bare sådan et tyndt lag, og så plejer jeg lige at bare proppe noget puder ovenpå, så det ikke ser så sådan voldsomt ud. Og så synes jeg, det er en meget cute indpakning, og jeg vil helt vildt gerne prøve de andre produkter fra dem. Jeg synes bare, at den er meget, meget naturlig i forhold til, at jeg ikke plejer at gå med blush. Jeg har lige 2 sådan hudplejeprodukter her. Jeg har simpelthen anskaffet mig den her Pure and Care, som er de her Eye Mask Ultra Patches. Det var faktisk en, jeg fulgte inde på TikTok, som lavede sådan en mine top 10 produkter i normal, hvor hun viste den her, og det er faktisk bare de her sådan øjenmasker, man godt kan købe sådan enkeltvis, men hvor der altså er 30 af dem her i. Og jeg tror faktisk, den kostede ikke særlig meget. Nu skal jeg nyse. Jeg synes faktisk bare, at det var mega smart, fordi jeg har tit købt de der enkeltvist. Men at der så kom 30 i sådan en her, det var mega genialt. Derudover synes jeg, det er mega lækkert med sådan en lækker kold patches under ens øje. Især fordi jeg har døjet med mørke render i rigtig mange år. Det er faktisk det eneste sted, jeg rigtig bruger concealer, det er under øjnene, fordi at jeg ligner en, der ikke har sovet i et år. Og jeg føler bare, at det, her, det sådan, er sådan en self-care for ens øjne. Hvad hedder det? Øjenlåg? Hedder det? Nej. Hvad hedder det her?
Det kan jeg ikke huske. Ja, og det her, det er mega genialt. Altså, jeg var mega hyped over, at jeg fandt dem. Og jeg tog faktisk bare den grønne, fordi jeg læste, hvad der stod. Ja, det første, jeg ser her, det her anti... Anti-age, det er lige mig. Jeg er blevet 28. Jeg synes, det er mega genialt, og jeg har været ekstremt glad for dem her i den her måned. Det andet, jeg har, det er faktisk et produkt fra Hemfilia, og det har jeg snakket om før. Jeg har nemlig for ret mange år siden haft et samarbejde med Hemfilia, men stoppede det så, og nu har jeg altså sagt ja igen, fordi jeg har været ekstremt glad for deres CBD-creme. Det var svært for mig at sige. Det er deres Reflexing Cream, som faktisk har været nomineret til en Beauty Award i 21. Det her er et life-saving-produkt, hvis man døjer med for eksempel urenheder eller rødme. Jeg har døjet ekstremt meget, TMI, med urenheder på mit bryst, og jeg har faktisk ikke brugt mig super meget om sådan at vise mit bryst, hvilket lyder ret underligt, fordi jeg har haft sådan mange små urenheder, og der er sådan et her produkt bare virkelig, virkelig lækkert at gå ind med, fordi man efter noget tid faktisk skal se nogle resultater. Og det var også lidt derfor, jeg startede samarbejde igen, fordi jeg synes faktisk, at det er et produkt, der skal ud til flere mennesker, fordi jeg har i hvert fald været rigtig glad for det. Jeg har set rigtig mange på Instagram og deres hjemmeside, som har været glad for det. Og det er sådan, du både kan bruge i ansigtet, du kan bruge den på kroppen. You can use it wherever you want. Og jeg tænker også på et tidspunkt, at jeg deler nogle før- og efterbilleder herinde på Instagram, hvis man har lyst at følge med. Det er i hvert fald et mega lækkert produkt. Derudover så plejer jeg også at anbefale en lydbog eller en podcast eller flere podcast, og det er fordi, at jeg lytter bare ekstremt meget, og jeg kan virkelig godt selv lide at få nogle anbefalinger. Derfor synes jeg, det er mega hyggeligt at dele ud af mine. Jeg lytter jo inde på Podimo, og det gør jeg, fordi at jeg har samarbejde med dem. Derudover så har de en masse lydbøger og podcast, og mange af deres podcast er altså eksklusive, hvilket betyder, at du kan kun lytte til dem, hvis du har Podimo. Jeg var også rigtig glad for eksempel at have Next Story på et tidspunkt. Men så skulle jeg også have Podimo for at høre podcast. Så jeg kan bare rigtig godt lide at bruge Podimo, fordi jeg har alt samlet der. Men jeg tænker, at jeg selvfølgelig også vil anbefale en podcast, som er gratis, hvis man nu ikke har Podimo. Men hvis man har lyst til at prøve det, så kan jeg altså altid give jer en gratis prøveperiode, som er linket ned under. Men jeg har simpelthen hørt I hænderne på Herr Doktor. Hvis man har hørt dem, der hedder Det Perfekte Offer, det er også lige en bonusanbefaling, så kan man altså også godt lide den her. Det giver lige sig selv, det er altså en læge, som er mistænkt for seksuel overgreb, og så hører man ligesom de her ofres historier, selvom at det er nogle mega, altså skrækkelige hændelser, der er sket, så synes jeg, det er mega, mega sejt, at man åbner op over for det, og jeg synes, det er mega vigtigt at dele ud af de her historier. Den ligger i hvert fald både på Podimo, men den ligger altså også gratis, hvis man har lyst til at lytte til den. Jeg har faktisk på Instagram anbefalet Skyggekvinder før, men vil også godt lige give den en chance her på kanalen. Der er altså 7 sæsoner, hvilket betyder, der er rigtig meget at gå i gang med. Men den handler faktisk primært om sådan utroskab, hvilket jeg synes har været ret rart at høre om, fordi jeg selv har været udsat for det. Jeg tror igen, at nogle af de her situationer kan man godt føle sig mega sådan alene, og det ikke er sådan de sjoveste oplevelser. Og der synes jeg faktisk, at Skyggekvinder tager rimelig godt hånd om det. Den omfavner i hvert fald bare alle former for utroskaber. Derudover så er det altså bare helt almindelige mennesker, der skriver ind til Skyggekvinder og fortæller deres historie, hvilket jeg også synes er mega reelt. Den er bare mega god, og jeg synes virkelig også, den har hjulpet mig ret meget i de her situationer, hvor man sådan måske ikke rigtig lige har følt sig behandlet sig. Godt. Så det er altså en kæmpe anbefaling, hvis man godt sådan kan lide at høre historier og folk, der snakker og måske har været inde for noget det samme og godt kunne tænke sig sådan at høre nogle andre tag på det. Det sidste, jeg har med i dag, det er altså nogle kropsplejefavoritter. Jeg synes egentlig, jeg har prøvet ret mange produkter gennem tiden, men jeg tager hatten af og fortæller ærligt, at det her er den bedste body scrub, jeg i mit liv har prøvet. Den er altså fra Dove. For det første, så dufter den ekstremt lækkert. Mums. Kommer i en mega sådan stor bøtte. Der er faktisk ikke så meget tilbage i den. Det er ikke så godt. Altså, hvis du har spurgt mig for 3 år siden, så har jeg nok aldrig nogensinde brugt en body scrub i bad, for jeg vidste ikke, det var en ting. Men jeg kan bare mærke, at min hud dør. Og det er mega klamt at komme ud fra badet, og så gør sådan her, og så er der bare død ud over det hele. Der føler jeg faktisk, at den er mega god til sådan at gå ind. Jeg bruger den tit på armene og benene, og står sådan lige og skrubber mig selv, hvilket gør, at alt det sådan klamme på huden kommer af. Derudover så har jeg bare prøvet nogle, hvor jeg synes, enten kornene har været for skarpe, hvor de faktisk nærmest har gjort ondt, men også nogle, hvor du ikke har kunnet mærke en skid, hvor jeg synes bare, at den her midt imellem, og den er virkelig, virkelig lækker. Den dufter godt. Den får alt min klamme døde hud af. Og så er den billig. Altså, what not to like? Den er virkelig god, den her, og jeg skal så meget ud og have en ny, når jeg har brugt den op. Og jeg er helt forelsket i det her produkt. Det er helt, helt vildt. Jeg kommer i dag til at slutte den her video af med et sidste produkt, som jeg har sagt det her før, men jeg føler jo lidt, at de her videoer er et sted for mig, hvor jeg sådan kan dele nogle anbefalinger, som jeg ikke vil dele normalt. Den her anbefaling, jeg vil dele i dag, vil jeg nok ikke for nogle år siden nogensinde have vist på mine sociale medier. Men jeg har også brug for at vise det, fordi
det er så vigtigt, fordi jeg selv ærligt talt ikke har vidst, hvordan fanden man ligesom skulle intimbarbere sig. For at være helt ærlig, TMI. Og jeg mener, det er sådan noget inden for det sidste år, jeg måske føler, at jeg har fået en rutine, hvilket betyder, at jeg har i så mange år gjort alt forkert. Men jeg tænker også over, hvor skulle man vide det fra, hvis man er en ung kvinde? Måske har man en mor eller en søster eller en eller anden kvinde til sit liv, som man har haft mod nok til at spørge. Men det har jeg ærligt talt et. Jeg synes, det er voldpinligt at snakke om. Det har jeg altid synes. Det er voldpinligt lige nu at skulle snakke om. Men jeg føler også bare, at det her, det er mit sådan comfort sted, hvis man kan sige det sådan. Og jeg har snakket om de her produkter fra Alva før, men jeg har simpelthen i den her måned anskaffet mig det, der hedder en Intim Shape Balm. Og jeg følger dem på Instagram, og det er en kæmpe anbefaling, hvis man godt kunne tænke sig om at lære lidt, fordi jeg fattede det stadigvæk ikke. Jeg kan godt lide de her produkter, fordi de er low PV, de er uden parfume, og så er de altså med aloe vera og vegansk. Det her er et produkt, du propper på, efter du har barberet dig. Jeg har tænkt sådan lidt over det bagefter, at det er jo mega vigtigt, fordi du har ligesom lige skrabet dine hår af. Du er mega følsom, også når du har barberet ben. Altså, de fleste mennesker tager tit en creme på bagefter, som også ligesom går ind og sådan blødgør huden. Og jeg tænker også lidt lukker for de her sådan huller, man lige har skrabet sin hår af. Og jeg har snakket om, at efter jeg har brugt de her produkter, så har jeg faktisk ikke døjet med røde knopper, og det er mega fedt. Men jeg synes stadigvæk, at man har været virkelig tør og virkelig sådan utilpas. Og der føler jeg faktisk bare, at det her er et mega godt produkt, fordi man ligesom lige går ind og blødgør det, og ikke gør det så tørt. Fucking akavet at sige højt det der faktisk. Den koster ingenting. Jeg har købt den her normal, altså den er ret stor, og det er jo ikke fordi, man bruger super meget. Jeg bruger både deres intimvask, jeg bruger deres shaving cream, jeg bruger en skrub, jeg bruger det her, og det havde jeg aldrig gjort for 3 år siden. Der havde jeg ikke gjort noget som helst. Så jeg synes bare, at det er sådan på en eller anden måde mega vigtigt at snakke om, hvis der nu sidder nogle andre ligesom mig. Fordi jeg har da tænkt over det her med, at jeg har været 27 år, og ikke har vidst, hvordan man ærligt talt barberer sig ordentligt. Måske ved jeg det stadigvæk ikke, men jeg er også frisk på at lære ting, og det er også derfor, jeg lige gerne vil give nogle tips videre, fordi måske er der nogen ligesom mig. Jeg er i hvert fald rigtig glad for det produkt, og jeg bruger det hver gang, jeg har intimbarberet mig, efter jeg har været i bad, fordi jeg synes bare, at det er med til, ja, både at beskytte især på de her følsomme områder. Nu vaskemaskinen færdig. Som sagt, det kan købes i normalt til ingen penge. Og det var faktisk alle mine favoritter for den her måned. Jeg håber helt vildt meget, at I har nydt den her video. Som sagt, alt jeg kan finde links til, vil være lige ned under. Det vil selvfølgelig betyde rigtig meget for mig, hvis I har lyst til at gå lige ned under og lægge den her emoji, hvis I har set med og sidder og kigger på mig lige nu. Derudover så håber jeg selvfølgelig allermest, at vi ses i min næste video. Hej hej!